Her ser vi Daniel, og her ser vi Markus. Daniel han er en æstetiker, og Markus er en etiker. Her kommer Daniel ind i billedet igen. Han er nemlig en æstetiker. Og en æstetiker er en person, som har brug for, at der konstant sker nye ting. Han har brug for at opleve noget ekstremt og noget anderledes. Som person stræber han efter konstant lykke, hvilket gør, at han skaber specielle nydelsesøjeblikke. Han spejler sig i sine omgivelser og har ofte tendens til at kede sig. Mange danske forfattere for romantismen er æstetikere. Her ser vi så Markus. Markus er en etiker. Etiker er en person, som går meget op i det rigtige og forkerte, i normer og i borgerlivet. En etiker danner sin egen mening om det perfekte, og så prøver han så at leve op til det. Når han så fejler, vil hele hans liv gå under. I modsætning til æstetikeren vil en etiker ikke kunne finde noget positivt, interessant eller smukt ved en ting, der hverken er normal, anerkendt eller ifølge etikeren selv noget, der kan føre til det perfekte. Her ser vi så Markus igen. Markus han er rigtig trist i dag, fordi der er sket noget slemt, synes han. Markus opdagede sin kone, mens hun var sammen med en anden. Fordi at Markus er etiker, går hele hans verden nu under. Hvilket skyldes, at Markus' billede af det perfekte ikke længere passer. At han har fejlet. Og her ser vi Daniel igen. Daniel har pudsigt nok været sammen for den helt samme situation som Markus. Men i modsætning til Markus, ville Daniel reagere anderledes. Det skyldes, at Daniel er æstetiker, hvilket gør, at han vil se noget interessant i oplevelsen, og vil derfor blive meget glad af oplevelsen. Fordi det er nyt og spændende, gør det, at han muligvis ville kunne se det smukke i, at han opdagede den, eller at de havde gjort noget, der stod mod det normale borgerliv og normerne. Dette var en lille fortælling om, hvad forskellen på en æstetiker og en etiker er.